Okay, hvad er så fucking skak? Det her det er en anden type video, end dem jeg plejer at lave. Det er en video, hvor jeg har lavet en lille udfordring til mig selv, og det bliver fiserballade og alt sammen for sjov. Der bliver nok ikke så utroligt meget, man kan lære fra den her video her. Den udfordring, jeg har lavet til mig selv, det er, at jeg inde på ChessCube er kommet under 2100. Jeg er kommet ned på 2042. Og jeg har kun 39 qubits. Og min udfordring det er så at se, om jeg for de 39 qubits kan komme over 2100. Og jeg har lovet mig selv at uploade den her video, uanset hvad der sker. Så det kan godt være, at jeg kommer til at gøre nogle helt vildt dumme ting. Men det gør man altså nogle gange, og det må I helst ikke kritisere mig alt for meget for. Okay, vi tager et minut spil. Rated 20 minutter. Vi vil ikke spille med nogen, der er alt for højt rated, tror jeg. Måske skal jeg prøve at starte med at vinde nogle qubits, så jeg vil gerne prøve at spille med nogen, der ikke er så højt rated, faktisk. Sådan her, og så skal vi se her, om der er nogen herude. Det her, des højere op de er her, des højere er de rated. Her er 2000. Der er ikke rigtig nogen under. Der er en her på 2200, men det for 20 qubits, men for udfordringen, der er så højt rated, vil jeg måske gerne have. Her er der på 1981. Hov, det er ham, jeg kommer til at spille med. Okay. Så vi prøver at se 5 i siciliansk. Okay. Og han gør det der, gede. Så skal nok have min springer ud her. Så tager han nok der. Gede. Nej, okay. Han gør vi der. Okay. Blå, så den her, den kan godt blive farlig, men det kan også godt være, den kan være både god og dårlig for ham. Så skal jeg have min løber ud på den her diagonal. Jeg tror, det er en okay position, jeg har her. Jeg kan lave brokade. Okay, han har lavet en pin på min springer her, men hvis jeg nu går herover. Okay, og så går herover, så han nu prøver han at få fat i min løber her. Det er tydeligt. Nej, man kan vidst, om jeg ikke faktisk kan spille det her træk her. Og så åbne op for angreb på stort set alting. Tårn. Slask. Hvor kan han gå derhen? Men det virker slet ikke. Så tager jeg der, og så tager jeg der med skak. Og så tager han der, og så der, og så er han totengevæsen. Tror jeg. Jeg tror sgu ikke, der er så frygtelig meget, han kan gøre her. Jeg har skak. Jeg skal basically bare sørge for ikke at ende med at tabe på et eller andet åndssvagt her. Nu tror jeg, at der 20 sekunder. Okay. Hvad kan vi gøre her? På en eller anden måde skal vi have... Okay, skak. Skak og skakmat. Okay, sådan der. Vundet 16 qubits og lidt point. Ham prøver vi at spille mod igen. Det gik meget godt. Så prøver vi noget D4 her. Okay. Han har allerede brugt nogle sekunder der. Okay, han spiller også noget der mærkeligt noget. Det ved jeg ikke, hvad der er for noget. Originalt er det vel i virkeligheden. Gæd om han slår der. Gæd hvad det her overhovedet går ud på. Jeg tror jeg bryder den pinde der. Jeg mangler et sted til den her løber her. Måske kan jeg komme af med den løber der. Det kan jeg godt sætte ud til. Og så kan jeg måske få et godt sted for mit tårn her. Men det ser ud som om, at han har et angreb på vej her med en åben linje der. Men nu kan jeg tage der, og så går det hele i kage for ham. Sådan der. Og så er den her position faktisk mere eller mindre vundet. Det kan være, jeg bare skal slå der. Og så prøve at koordinere et andet angreb på en eller anden måde her. Okay, vi skal sørge for, at der ikke sker et eller andet. Husk om snusk med kongen. Og så skal vi
lave et angreb mod hans konge. Jeg har kun 21 sekunder, så man kan jo altid komme til at tabe på tid. Jeg ser, at den der løber væk. Okay, jeg går herhen. Jeg tror ikke, han kan lave noget alt for farligt. Det skubber det tag, og så går jeg herhen. I virkeligheden, så vil jeg gerne angribe det her punkt her. Hvordan får vi gjort det her på en fornuftig måde? Nu har vi angreb på de sorte felter. Jeg har ikke så mange, ikke så frygtelig lang tid tilbage, men jeg tror ikke, han kan forhindre den her skak her. Og så skakmat. Okay, altid os. Så har vi 100 qubits og 2061 point. Jeg har faktisk rated 100 point over ham her nu. Okay, jeg fik 9 point der. Jeg kan selvfølgelig tabe i mange, hvis han... hvis han vandt over mig, ville han, ville jeg tabe en mange point. Han ser ikke ud som om, han vil spille flere partier med os, så... Men nu er jeg kommet op 100 qubits, hvor jeg før kun havde 39, så nu kan jeg faktisk tillade mig at tabe et spil, uden at det bliver lukket helt ned. Okay, måske skal vi prøve... 2200, tør jeg spille? Jeg spiller et enkelt spil mod en på 2200. Man får mange point, hvis man vinder. Okay, what? Okay, det er noget sært, sært noget, det her. Det kender jeg slet ikke, det her åbningshalløj, han har gang i her. Men det ser ud som om, at det går meget godt for mig. Skulle jeg mene. Eller hvad? Altså... det er mærkeligt, det her. Okay, men altså, basically, jeg har alle mine brækker lige fjeset på ham. Måske bare lige få... okay, han truer der. Så går jeg herned. Og han truer her, så ved jeg ikke, så går jeg herover. Det kan godt være, at det faktisk vil falde fra hinanden for mig her. Men jeg har en skak her, som jeg ved ikke, om jeg kan bruge sådan noget. Prøv skak. Så går jeg herned. Det fik jeg i virkeligheden ikke rigtig noget ud af. Men nu har jeg et felt her. Som jeg måske kan forsøge at udnytte på en eller anden måde. Så det prøver vi. Okay, jeg er virkelig langt ned på tid. Det kan godt være, at det ikke kommer til at gå så frygtelig godt, det her. Okay. Det var ikke så smart, det der. Jeg har måske noget der. Bum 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 med dronningen, løber op, angreb dronningen, han bruger noget tid her, hvorfor gør han det? Okay, angreb dronningen, og så slå der med skak, I guess, og så slå der. Det er, nu har jeg noget her. Skak, skak her. Skak, der, skak. Jeg vandt! Yes! okay, jeg vil gerne spille mod ham igen. Det var noget grimt tidsrøveri, jeg lavede der. Så jeg ender nok med at tage, hvad han tager der. Man tager der? Nå, okay. Meget, meget, meget specielt. Jeg har midten, og den her løber ved jeg ikke rigtig pokker, den skal lave, men jeg kan lave rokade. Så kan vi komme af med en dobbeltbund der, og så kan jeg have min dronning stående der. Det kunne være meget godt. Det ved jeg ikke, tage måske et push der. Bruger lidt for lang tid, kan jeg mærke. Han tager der, interessant. Og så der. Jamen, det ved jeg ikke. Er det ikke meget godt, det her? Og så måske doble de her tårne her. Og så, det ved jeg ikke, ja, den der springer der væk, måske. Det kunne man ikke. Jeg har ikke noget modangreb. Måske skal jeg prøve at lave noget modangreb sådan her. Jeg er nede med 10 sekunder. Nederen. Okay, der. Det
ser rigtig skidt ud, det her. Gud. Okay, han er ved at tage hævn. Hvad gør vi? Det må vi i hvert fald ikke det. Skal vi i hvert fald ikke gøre. En eller anden form for modspil her. Hvad som helst. Nå, det er dødt det her. Jeg giver op. Ja, okay. Ej, vi spiller mod nogen, der ikke er så højt rated. Jamen, ham der er 22 igen, og det... Hey, hvad har vi her? 1900. Ej, det skulle kunne lade sig gøre, hvis jeg er hurtig. Nå, okay, sådan noget der. Hollandsk halløjse. Jamen, det har jeg overhovedet ikke forstand på, jo. Den kan blive nødt til at gå tilbage med, ellers taber jeg den sgu. Gud, det er noget rigtig lort, det her. Det ved jeg ikke, vi tager der. Der. Det ved jeg ikke, der. Der. Så det er måske meget godt, det her. Det tror jeg faktisk er okay. Der. Og så skal vi bare have den her løber ud. Jeg har ikke så meget plads, godt nok. Det er lidt problematisk. Men det kan være, at jeg kan få det her på en eller anden måde. Okay, vi skal have et angreb herover. Jeg har lidt ekstra tid. Okay, der bliver byttet ting af her. Men det kan være, at jeg kan gøre sådan her nu. Det kan også være, at jeg kan gøre sådan her. Med skak. Og så bare kæde, og så... det ved jeg ikke, og så skal vi have koordineret et angreb her på en eller anden fasong. Og der. Derhen, så prøver vi at doble her. Det ved jeg, den tager vi jo bare. Så rykker vi derhen, og så... Det ved jeg ikke. Sådan her. Det ser ud som om, vi skal bruge en masse tid på at forsvare det her. Okay, nu ser det ud som om, det ikke er så svært længere. Okay, det her kan godt gå hen og blive et problem. Men jeg vandt på tid, men det var... men det ved jeg ikke. Det var lidt syret, det der. Okay, Fintiero. Dobbelt Fintiero. Og... Pinsler. Pinsler attack. Det bliver Bertil glad for at se det her. Okay, og så... Hack attack. Snack. Det fik jeg ikke noget ud af overhovedet, det der. Så prøver vi at bryde noget ned i midten her. Okay, sådan her, og så... Sådan her. Og så sådan her, så kan vi måske få nakket en løber der. Eller, nej, det kunne vi ikke, men vi prøver at få noget gang i nogle brækker her, så de laver lidt mere, noget der er lidt mere fornuftigt. Man kan jo tro der. True. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Gør sådan der. Det var et dårligt træk. Det var også mere eller mindre tilfældigt. Bum. Men nu går jeg og gør sådan her. Han er på vej med noget der, men... jeg ved ikke, hvad jeg laver. Han slår der. Og så... han gjorde det der. Så slår jeg der. Okay, og så... Så slår jeg der. Hvordan ser tiden ud? Jeg er langt ned på tid. Det var dumt. Okay, men ja. Sådan her. Og så sådan her. I guess. Og så bare bytte brækker af her. Eller hvad? Måske tag der. Eller bare der. Og så skak. Og så tag der.
Så ser det ud til, at jeg vender på tid igen. Jeg tager der. Og så... ved ikke, så tager jeg bare der, og så smider jeg en skak, så gør jeg derhen. Så gør jeg derhen, og så gør jeg derhen, og så smider jeg en skak. Så gør jeg derover, og så gør jeg derover, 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 derover. Og så vandt jeg på tid. 10 sekunder. 2085 er jeg oppe på. 120 qubits. Jeg mangler 15 point. Okay, hvad har vi? Hvad gør vi? Ja, 1917. Okay, det skal bare gå hurtigt. Og ikke være alt for dårlig. Jeg hedder med spil. Nej, det gør han ikke. Jeg hedder med spil. Der er nogle dårlige spil. Vi tager ham der. 2074. Kom så. Yes. Ah, interessant. Det er sådan nogle lidt sjove åbninger, dem her. Hvor skal min hvidfeltede løber være hen? Skal den bare være på den der diagonal, der er klassiker? Ja, det var meget godt. Så bare brokade her. Okay, han vil gerne af med den der åndtag løber der. Ja, så typisk altså. Men han har selvfølgelig ikke så meget at følge op med, tror jeg. Så jeg kunne forestille mig, at jeg kunne lave sådan et skakmatangreb her, og så... det ved jeg ikke bare. Det ved jeg ikke sådan her. Bare komme ind med de her springere her. og så... Nå. Og så... det ved jeg ikke, den springer væk. Så jeg ikke har den her trussel hernede hele tiden. Jeg ved i virkeligheden ikke rigtig, hvad jeg skal gøre her. Det her tårn laver ikke noget. Okay, den der springer her. Kan lige gå tilbage. Okay, så tager jeg der. Og så, det ved jeg ikke, så prøver jeg at åbne op for noget her. Åh gud, det var dumt nu. Nå, nej, okay. Fedt. Der kunne jeg ellers have tabt den bunden, men nu har jeg en åben ting for min, for mit tårn her, mit tårn lademad. Okay, og han har en... han har en skak der, der var farlig. Han har en skak der nu. Som jeg ikke ved, om den er helt lige så farlig. Åh gud. Han har discovered attack. Discovered check. Og han bruger tid på at regne ud, hvor han skal lave det henne. Han laver det der. Så går jeg bare herned. Og så tager han der, og så tager jeg tilbage. Og så går jeg, det ved jeg ikke, herover. Og så er jeg rimelig meget foran på tid. Så det er bare et spørgsmål om at overleve. Tror jeg, I guess. Sådan her. Og så har jeg, det ved jeg ikke, jeg har ingenting her. Jeg bliver nødt til at, jeg skal bare holde mig selv i live. Han smider en skak, og så går jeg herover. Ja. Og så fandt jeg igen. Yes. Det var meget noget med tid, det der. Men, men det er jo også en virkelig faktor i Bullet. Så mangler jeg faktisk kun 3 point. Så jeg tror, jeg prøver, at jeg kan finde en eller anden, der ikke er så højt rated at spille mod. Fordi jeg behøver faktisk kun at vinde, ja, 3 point, så har jeg nået mit mål. Jeg har også 145 cubits. Det er gået overraskende godt, synes jeg. Jeg tabte et spil indtil videre. Så nu udsender jeg mig selv lidt for hybris garanteret. Okay, vi tager ham her. Den hedder Pack Attack. Okay, og vi, det er noget Queen's Gambit Client. Det er sgu noget, det kender vi sgu. Og så spiller vi bare løber G5 variant. Jeg har haft den her position adskillige gange før. Jeg ved ikke, hvorfor sådan der. Ikke, den, ikke med det der træk, det kender jeg ikke til gengæld. Ved jeg, går herover. Tager der. Eller hvad? Jeg ved ikke, jeg har ingen anelse om, hvad der foregår, men det her er noget mærkeligt noget. Det er en mærkelig variant med dronningen. Han går derhen, okay. Cool, ja, ja. Men det er jo, det er vel meget fint, så skal jeg måske bare lige, ja, spille op her, så jeg har et sted at smutte hen med min løbelademad. Så den ikke bliver fanget. Okay, vi kan gå herover. Vi skal nok have af med den løber der til gengæld. Det skal vi nok. 29 sekunder, 28 sekunder. Jeg har kun brugt 44 sekunder. En snedigt træk, han laver der. Puha, det var godt. Det var godt lavet. Det der, så bliver jeg nødt til at gøre sådan her. Okay. Og så
Hvis jeg faktisk laver rokade nu, så tror jeg faktisk med at tage hans dronning. Og det så han ikke. Så nu har jeg vundet. Og så vundet den. Og skal vi skubbe til ham. Det ser han ikke. Så skal jeg selvfølgelig lige lade være med at... nej, hvad laver jeg? Hvad er nu alt det her for noget? Det er vindende position, altså. Jeg kan ikke... Det er sgu for lame. Det her... Og så vandt jeg. Og nu har jeg 2104 point. Okay. Men fedt. Jamen, det var den video. Tak til alle jer derude i fucking skak. Ja, det ved jeg. Det kom lidt bag på mig, at det gik så nemt. Så I må have det rigtig godt. Og jeg håber, at... I giver feedback og siger, om I synes, det er fedt, at jeg laver sådan nogle her videoer, eller om I hellere vil have noget andet, eller whatever. Husk at holde det super ægte og holde det fucking skak.